Okay, her skal vi lige se, hvordan man dræber en zombie i DayZ uden at bruge pistolen. Skal bare lige have dem logget til. Prøvede lige før, der kom ikke en skid. Så prøv lige at record det her igen. Er vi ikke sultne eller noget? I må lige undskylde, min lyd den er lidt underlig. Jeg har en ny mikrofon, som jeg ikke helt har fået fintunet endnu. Så. Jeg skal bare lade nogle zombier, der plejer altid at spawne zombier hernede. Gud, kunne da lokke dem til. Hvad fuck sker der for dem? Der var noget der. Det var. Yes, sir. Nu begynder det at komme. Skal vi bare lige den her hen. Ja, kom så, kom så. Der er mad. Kom så her, lorte zombier. Ja, det er godt. Kom så. Yeah! Jeg har godt vente lidt på dig, hvis der er. Og vi ved jo altså, at zombier ikke er gode til bakker, så måske bare se. Det er sådan ridiculous. Men det virker. Bare op en bak. Bum, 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 bum. Er det godt? Ja. Sådan der. Den der ligger også den her, så kan I se, der er ikke noget. Ja, kom så. Kom så, zombie. Jeg skal lidt længere op. Tid. Kom her, kom her. Yes. Sådan dræber man en zombie uden våben. Og man kan blive det hele dagen. Det er pisseskægt, man. Så kan vi lære det. Well, that's how you do it.
Nå, nu gider jeg sgu ikke sidde og vente på den her linje, så det var bare det, jeg ville vise.